chic lamb. Oh my god, she's cheap. Ja, jeg ved det godt. Jeg skal have nogle ørering i. Sådan, kender I det der, når I ikke føler jer cute uden ørering? Ja, my era. Og ikke spørg, for jeg har en polsk trikot på. Den fra min kæreste. Sådan alle menneskers klædeskab er sådan, man har nogle skjorter, man har nogle t-shirts, normale t-shirts, man har nogle lange ærmer og sådan noget. Min kæreste har bare trikots, så I kan jo gætte, hvilken sådan sportsgren han godt kan lide. Tennis. Velkommen til min kanal. Hende der, Victoria. That's my name. Jeg kan godt lide at lege med mit håndklæde, selvom det er mit hår. Det er det så ikke. Jeg har meget tykt hår. Det skal være en rutinevideo, morgenrutine, whatever. Hvordan jeg gør mig klar, whatever. Jeg ved ikke engang, hvad jeg kalder videoen endnu. Men det har I sikkert allerede læst på titlen. Obviously. Jeg har vasket mit hår, og det eneste jeg egentlig gør, når jeg vasker mit hår, jeg har meget krøllet hår. Det er, at jeg bruger den her Cantu. Skal I se, om der var hår på. Men den her Cantu, og ja, den hjælper egentlig bare med at fremme mine krøller. Det er jo ikke sådan, de ikke ville være der, hvis jeg ikke havde det i. I don't know what I'm saying. Så det vi skal starte ud med at gøre, det er jo egentlig bare vores tænder. Lame, I know, lame. Men det skal man jo gøre i sådan nogle videoer. Jeg ved godt, vi alle sammen ikke børster tænder hver dag. Don't lie to me, okay? Det gør vi ikke. Jeg tager lige min tandbørste. Jeg magter ikke lige filme det, så jeg har min tandbørste og min tandpasta. Jeg bruger altid den her tandpasta fra Colgate. Jeg ved godt, det er super important at se, hvilken tandpasta man bruger. Men den er Max White. Jeg føler, jeg får gulere tænder af den, men jeg bruger den stadig, fordi vi respekterer det, vi startede med. Der hvor vi startede, det skal vi altid respektere. Og jeg startede ud med den her. Det er sådan min go-to. Du kan ikke bare snitch på din go-to. Så vi putter sådan en ordentlig klat på her. Og så bliver der egentlig bare børstet løs. Jeg er jo sådan den der type, der vasker min tandbørste, før jeg putter tandpasta på, og efter jeg putter tandpasta på. Så det gør vi lige. Nogle vil sige, det er OCD. Jeg vil bare sige, at det skal man gøre, for man vil gerne have en rigtig creamy. Ja, lad mig bare gå i gang. Det var ej, jeg tror den på varm. Så skal man altid lige huske at have et dance party, når man børster tænder. Okay, let's go. Og helst uden musik. På musikken er herinde. Okay, og så eftersom vi har fået endnu gule tænder, vi starter ud med, så plejer jeg egentlig bare altid at bruge mit håndklæde til at tørre min mund. Ja, jeg skal lige spille ud igen. Jeg tror egentlig bare, at jeg beholder det her, men jeg sådan kigger i spejlet, fordi jeg har sådan et spejl, så jeg kan kigge i op i... Well, just stop talking, okay? Jeg har altid sådan en ting, at når jeg har børstet tænder, så får jeg sygt tørre læber. Det her, det er min go-to, fordi at Vaseline... Du kan bruge det til alt. Du kan bruge det til gå i bad, du kan bruge det til at gøre dine læber mindre tørre. Du kan bruge det til alt. Kender I den, der kun nævner som to reasons? Ja. Og så plejer jeg egentlig bare at stjæle min kærestes Ordinary, fordi jeg ikke selv har nogen hudprodukter. Au. Fordi jeg ikke selv har nogen hudprodukter. Og han lugter dem altid så hårdt. Nu er jeg dem egentlig bare sådan lige på mit hoved. Altså. Og han sagde, at man ikke skal putte så meget, fordi at det kan gå hen og blive sådan hvidt eller sådan noget. Det ved jeg ikke. Jeg bruger ikke de her ting, kan I godt mærke. Det er egentlig bare for videoens skyld. Han siger egentlig, at man ikke skal banke det ind i ansigtet, men jeg synes bare, at det er sådan... Er det ikke så, man gør? I don't know. Jeg bruger det som sagt ikke. Så efter du har fået blå mærker i ansigtet, efter at bruge dine skincare products, så kan du egentlig bare fortsætte med en... Au! Det er fordi, jeg har sådan en sår på mine fingre, og det gør ondt, når jeg rører på det. Prøv at se, jeg tiltaler allerede min lille grønne håndklæde som mit hår. Nå, men så plejer jeg egentlig bare at gå ind med sådan lidt Nivea. Så dask. Du kan tage så meget, du vil. Altså, bare klask hele bøtten i dit ansigt, så er det nok.
Jeg plejer også altid at putte det på min hals, og jeg ved egentlig ikke, hvorfor jeg gør det. Jeg tænker bare, fordi du ved, mennesker de siger altid, at man skal sådan udligne sin make-up i ansigtet med sin hals. Og så tænkte jeg bare, skal man ikke også så gøre det med produkter? Altså sådan skincare products? I don't know. Det er bare sådan, jeg gør det, så ikke copy-paste, please. Jeg ved ikke, om det er rigtigt. Altså, det kan jo ikke være forkert, kan man sige. Og så synes jeg bare altid, at efter man har puttet sådan en serum på... Ej, det er helt white. Efter man har puttet sådan en serum på, så bliver sådan Nivea-creme sådan helt underligt. Helt underligt, undskyld. Så plejer jeg egentlig bare at klaske alt det der make-up på mit hoved. Jeg plejer egentlig altid sådan at løfte min bryn lidt med den her creme. Sådan, så det er lidt sådan en spike. Så det plejer jeg egentlig bare at gøre. Så løfter jeg sådan min øjenbryn. Giver det mening? Det ved jeg ikke. Så det løfter. Så jeg plejer altid at bruge den samme Dusty Beauty Blender. Så man kan se, der er lidt blush på, der er også lidt alt andet på. Altså jeg kunne selvfølgelig også gå ind med min lovely brush, og det kan godt være, at jeg gør det i stedet for. Men jeg plejer altid at skulle finish det med den her, fordi ellers så synes jeg bare ikke, det bliver sådan helt even. Giver det mening? Vi bruger den her Fit Me Foundation by Maybelline New York. Er det ikke det, der hedder? Så plejer jeg egentlig bare at sådan putte en rigtig god mængde produkt på min pensel. Og så og undskyld, hvis jeg kigger ret meget i spejlet, det er bare fordi, jeg kan ikke se noget på sådan jeg tror egentlig, jeg plejer at putte concealer på. Det er fordi, jeg går ikke så meget ofte i makeup. Egentlig kun når jeg laver videoer, fordi jeg tænker sådan, det er jo ikke meget, altså jeg forstår ikke de der mennesker, hvor de siger sådan, ej, du har altid makeup i din video, er du så insecure? Literally skuespillere, literally artist, everybody, som er på sådan kamera, skal have makeup på. De har en hel makeup crew. Selvfølgelig putter man makeup på, når man er på kamera, fordi det sådan, dit ansigt først og fremmest ser også bare helt anderledes ud på kamera. Anyway, sådan. Og så er det også bare rigtig vigtigt i ens makeup rutine, at man har sådan en alt for lys concealer. Så jeg har den her Infallible Mordant Concealer af L'Oreal Paris, eller hvad det hedder. Og sådan, den putter jeg egentlig bare under mine øjne, fordi at, ja, altså alle mennesker er trætte, du ved. Der er ikke nogen, der kan forhindre det. Jeg sover ikke nok, min kæreste sover ikke nok, og sådan er det bare. Så blender man det egentlig bare sådan ud. Og det gør jeg egentlig bare lige off-camera. Okay, og så eftersom jeg er nogenlunde tilfreds med min make-up, det man nok virkelig aldrig, så går jeg altid lige ind med sådan nogle Chic Glam. Oh my god, she's cheap. Ja, jeg ved det godt. Det gør det samme, om du har sådan nogle billige produkter, eller om du har high-ends in my eyes. Men så tager jeg bare den her børste. Ikke børste, pensel. Og der går jeg det sådan op langs min næse. Og sådan lige her foran, og så kan man også lige gå sådan her. Og det er egentlig bare for at få sådan en snatch face, som mange af jer nok ved. Det vil jeg også gerne have, og derfor skal man lide. Er det ikke det, man siger? Beauty is suffer or something. Jeg ved det ikke. Lige meget. Og nu hvor vi ligner lidt en muldvarp, så plejer jeg egentlig at putte lidt mascara på, og det bruger jeg den her. Også fra Maybelline New York. Det er sådan den der meget famous, trendy mascara. Det gør jeg lige off-camera, for jeg kan ikke se det her. Så den der. Og så sådan helt til sidst, så plejer jeg egentlig at gå ind med noget blush. Så en gang fra Chic Glam. Jeg har selvfølgelig også andre fra Gush og sådan noget, men den er sådan lidt weird lige nu. Så jeg plejer egentlig at bruge den her fra NYX. Og så den fra Chic Glam lige nu her. Den her, den er virkelig sådan en a little goes a long way. Så jeg plejer egentlig bare at putte sådan en lille smule her, dip dip. Og så en lille smule her, dip dip. Så ser man sådan lidt cute ud. Så man kan også putte lidt på næsen, egentlig. Det gør jeg lidt. Så tager vi rumpetten af den her beauty blender, og så dapper vi lige. Og så den anden side. Okay, og hvis man synes, man skal have lidt mere, så kan man selvfølgelig adde noget. Det synes jeg er det skal. Og så kan
kan I se, hvad mit make-up ser ud som lige nu. Det er egentlig meget chic. Så mangler jeg egentlig bare min eyebrow pencil. Og der er der egentlig forskelligt, hvad jeg gør. Nogle gange føler jeg bare sådan den her motion. Og nogle gange kan jeg godt lide at følge min hår. Så det er sådan lidt mere natural, synes jeg. Og ja, det her det er min makeup, hair, skincare, brush my teeth, morning routine. Hvis I kan lide at se mere af det, så må I altid gerne follow me og leave en like eller en kommentar, og så kan I skrive, hvad I gerne vil se mere af, og så skal jeg nok finde ud af, om det er noget, der kan lade sig gøre. Det var egentlig bare alt fra hende der, Victoria. Og så ses vi næste gang, jeg har lyst til at poste.